Tag glasnudelsalat. Jeg munser den. Start med at udbløde glasnudlerne i varmt vand i 10 minutter. Hæld vandet fra, når nudlerne møre, og klip dem et par gange. Pil et lille rødløg, halver det og snit det fint på langs. Halver 5 cherrytomater og snit et bundt thai bladselleri. Del 2 hele thai syltede hvidløg på langs, skær den hårde ende fra og pil de yderste lag af. Skær det resterende af de syltede hvidløg i tynde skiver. Pluk bladene af et kvart bundt koriander og snit blade og stængler. Hak 2 spiseskefulde ristede peanuts groft. Snit 2 birdseye chilier groft. Stød 1 fed hvidløg og birdseye chilier i en morter sammen med korianderstængler, til du har en grov masse. Tilsæt 1,5 spiseskefuld palmesukker og stød det sammen med resten. Vend 3 spiskefuld fiskesauce og citronsaft fra 1-2 citroner i. Steg 200 g hakket svinekød på en tør pande, til det lige akkurat er gennemstegt. Tilsæt eventuelt lidt vand undervejs. Bland det stegte hakket svinekød med dressingen, 200 g kogte tigerrejer og resten af ingredienserne. Tilsæt eventuelt lidt af syltelagen fra hvidløgene og smag retten til. Drysse lidt ekstra peanuts over salaten og server straks.